Det burde vi faktisk også lige gøre med det herovre. Har vi ikke, vi har stadigvæk... Nej, okay, jeg konverterede selvfølgelig det hele tilbage. Fordi jeg har en fucking hat. Hvis vi lige smider noget af det der stående koldstående og ser om... Satser på, at vi ikke kan finde nogle... Jeg ved, der er nogle spruce træer her i et eller andet sted. For jeg lavede nogle her i går. Da jeg lavede noget herinde. Hvor har vi det henne? Spruce, der var noget spruce, og vi har noget bone meal. Så lad os lige fælde et kæmpe spruce træ herude foran Janks' hus. 2, 3, 4. Og så skal vi bruge noget bone meal. Sådan der. Nå, hvor mange af jer er totalt excited til i aften kl. 20 for at se, hvad der kommer af nye features i Minecraft 1.11? Ja, Falke, det er League Quest. Og ja, Carlsen, det er sådan set kun for YouTuber, men spillede du ikke inde på Fraxel? Oh my god, der er mørkt heroppe. Men det er lidt en ting, vi har sagt med LeQuest. LeQuest er for folk, der laver YouTube-videoer. Selvom vi nu til dag er mere et gaming-fællesskab, så det er også for folk, der ikke nødvendigvis kun laver Minecraft-videoer. Altså, du kan godt spille på LeQuest, selvom du ikke laver Minecraft i dag. Det var jo en del af vores store rebranding, vi lavede tidligere i år. Fordi vi følte, at det giver ikke mening kun at være... man kan ikke kun være et Minecraft-fællesskab herhjemme mere. Ligesom, det kan man godt, hvis man hedder Matrix, men Matrixen laver også meget andet end bare spille Minecraft, jo. Så altså lidt med mindre man er dem, så kan du godt overleve sådan et Minecraft-fællesskab. Vi vil ikke kunne, fordi vi er for små til det. Men sådan er vi bare. Okay, Bisse, så skal vi se, hvordan... Kan jeg vide, hvordan Bisse han har lavet det der? Som udgangspunkt kan man ikke bare lige join LeQuest, uden at vi... Altså, vi bestemmer 100% hvem der joiner LeQuest. Det er sådan lidt... vi har ikke et sted, hvor man kan ansøge, ligesom du kan med Matrix. Det er lidt tilfældigt. Altså, vi kommer og spørger folk... Hvis vi gerne vil have dem ind, ligesom vi gjorde med for eksempel Janks og Astrid. Og Janks, Astrid og Sepp var det, jeg mente. Dem spurgte vi, om de ville ind. Astrid, hun skulle lige tænke over det, men Sepp og Janks, de var ret hurtige til bare at sige ja. Jeg tror, det er sådan der, han har lavet det, ikke der? Det er det vist. Det ser egentlig ikke dumt ud, det der mønster. I actually like it. Ja, det er det. Præcis sådan der, han har lavet det. Fucking lækkert. Det laver vi så bare hele vejen hen af. Det passer så godt, det der jo. Det var da helt galt, så lækkert, eller så perfekt, det passer. Man skulle tro, jeg rent faktisk havde tænkt over det, inden jeg hvad hedder det, lavede det. Men det har jeg sådan set ikke. Se, hvis vi gør sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, og sådan der. Og det samme har vi gjort derovre. Prøv at se, det blev sådan set mega meget flottere. Help me, please. Hvad nu, Carlsen? Carlsen, du skal have en dot, eller du skal have Pure BDCraft på. Min pack, det er Sfax. Pure BDCraft. BDCraft.net. Det kan være, Carlsen lige kan smide et link til det også. Fordi jeg streamer på YouTube, har jeg ikke lige sat nogen bot op endnu. Jeg har lidt overvejet, om jeg skulle se, om jeg kan få min egen bot til at køre på YouTube. Jeg tør ikke sats på det, men jeg kan da altid prøve. Prøv lige at overveje det. Det blev sådan set mega meget flottere herinde allerede nu. Bare ved lige at gøre det Bisse, han havde lavet der. Jeg har bare lige en enkelt væg her, der lige skal have en hurtig omgang. Se, hvis vi lige tager nogle stone bricks til loftet her. Hvis vi tager bare lige nogle spruce planks og smider ned af her.
Prøv lige at overveje det. Nu kunne du rent faktisk gå ned i community stories og tænke, hey, det er rent faktisk blevet sådan semi-flot. Nej, jeg spiller ikke på strandet. Jeg spiller faktisk stort set ikke andre steder end, end på Liquist og EverPvP og Hypixel. Det er cirka de server, jeg er på. Eller jeg er at finde på. Af den simple årsag, at jeg har bare ikke rigtig tiden til det. Jamen, der er selvfølgelig også andre server, jeg spiller på. Lige i øjeblikket laver jeg jo ting på en chance-serveren. Jeg ved ikke, om I har set den på de andres kanaler. Unity Storage. På blandt andet Saki og Elgin og Kasper og Versinger og Nordic og Svig og de andres kanaler har vi jo en chance kørende. En pack, jeg har været med til at lave. Jeg har vel nok godt pointere, at jeg har faktisk lavet størstedelen af den pack. Men det synes selv, den er blevet voldsomt vellykket. Jeg er yderst tilfreds med packen. Synes den fungerer perfekt. Jeg har i hvert fald ikke noget at klage over. Hej, Kasper! Ja, Liquist Community Storage. Jeg har rent faktisk lavet det nu. Jeg har rent faktisk lavet det pænt. Jeg har lidt kopieret det bisse, han har lavet med træet herop for at få det til at se pænt ud. Men det fungerer. Ui, sådan der. Vil jeg sige. Der er meget varmt herinde. Og jeg kan ikke få luftet ordentligt ud. Vi burde faktisk også lige lave det her om bagved. Kan vi ikke lige gøre det? Det gør vi lige. Eller hvad? Jo, gør vi? Nej. Jo, noget. Jeg ved ikke. Nej, det gør vi ikke. Oh fuck. Sådan der. Kan vi lige, hvis vi gør. Det kommer selvfølgelig ikke til at passe. Fordi selvfølgelig gør det ikke det. Det er jo typisk. Jo, det er et flot lille community storage, det her. Det behøver ikke være vildere, vi skal bare have nogle flere kister derind. Nogle flere trap chests derind. Har vi nogle trap chests? Det kan være, der er sgu nok nogen, der har nogle af dem. Hvordan er det med at lave trap chests? Det er med, er det ikke med tripwire hooks, tror jeg nok det er. Åh, Per, du kunne da godt komme ind og spille med mig, hvis det var. Det kunne da have været meget hyggeligt. Så kunne vi rent faktisk lave community storage færdig. Det har også kun taget mig ikke flere måneder. Ej, jeg ved ikke. Det har været sådan et projekt, jeg har haft på min to-do-liste, siden vi startede Liquist. Bare sådan community storage. Oprindeligt skulle det ligge der, hvor netherportalen er lige over ved siden af mig. Men Fred og mig, vi blev enige om, det var nok bedre at ligge det et andet sted. Nu kommer vi til det store spørgsmål. Har du Fred nogle trap chests, vi kan få lov at låne? Eller har han nogle tripwire hooks? Han har i hvert fald rigeligt med redstone, men det har jeg også selv. Hvor vil Fred gemme trap chests her egentlig garanteret? Han har 4 trap chests. Har han nogle tripwire hooks? Nu har han en af. Chests har vi nok af. Lad os komme tilbage til community storage og se om vi kan få lavet jeg vil godt have fyldt alle kisterne. Jeg vil godt have fyldt alt ud med kister derinde. Og så vil jeg på et tidspunkt skal vi lige det skal vi alle sammen have gjort herinde på Liquist. Så skal vi lige have sat os ned og fundet ud af hvordan vi vil sortere ting ind i community storage. Vil vi sortere det efter medlemmer eller vil vi sortere det efter items? Altså der er selvfølgelig også skiltet der, hvor der står community storage på. Prøv at se, det ser mega pænt ud. Den kommer sådan ned, og så går du ned i, og så er du ligesom nede i community storage. Så vi havde 4 trap chests, vi kan smide ind. Og 1, 2, tum, jump. Og så havde han en tripwire hook. Og vi havde nogle kister i en af de her kister. Skønne folk, der ser med, hvordan er det lige, man laver tripwire hooks? Er der nogen af jer, der lige kan fortælle mig det meget hurtigt, fordi jeg er en fucking hat og kan ikke huske sådan nogle ting. Og for at køre min live, mit preview, det var sådan 3 minutter bagud. GG.
Jamen, det er ikke engang løgn. Jeg kan vildt, jeg aner ikke, hvordan man laver tripwire hooks. Jeg kan ikke huske det. Jeg har ikke lavet det med evigheder. Det er noget med, at man skal bruge et eller andet. Please, help me. How I use tripwire hooks. How I make them. En plank, en iron og en stick. Det er så fucking, det er rigtigt, det er så fucking dyrt. Okay, vi skal bruge iron. Gotta go back again. Okay, jeg har enderpearls. Skal jeg vide, om jeg ryger ned på bunden af havet? Ja, ses på bunden af havet, Jens. Jamen, jeg laver det, ja, det er hver gang. Hver gang, jeg ryger ned på bunden af havet, hver gang. Vi skal hele vejen her. Nej, der er jo ukander herinde. Vi har vist nok alle sammen lidt en tendens til at gå og smadre de ukander der, når man så kommer til at sejle ind i dem. Jeg beklager, hvis der er lidt frame lags herovre, men det her, det er notoriously kendt for at være et fucking lag i sted. Har jeg overhovedet noget iron? Jeg har 28 iron, vi lige skal have smeltet. Så det kan vi lige gøre. Goddag, Kongsi. Long time. No see, som vi siger. I kan også se, at jeg har sådan... Okay, lige nu har jeg 70. 76 FPS. Det er ikke dumt herinde. Har jeg noget iron her i? Hvorfor har jeg også den kiste der? Hvorfor roder den så meget? Jeg skal rydde op herinde. Der er bare rod over det hele. Og jeg har masser af mad, faktisk. Hej Julius Grønlund og Mr. Jensen. Håber, I har en lækker søndag eftermiddag. Det har jeg i hvert fald. Okay. Hvad var det lige, Carlsen han skrev? Han skrev en plank, en iron og en stick. Jamen, det gør vi så. En plank, en iron og en stick. Bare lægge det der om til wood. Min wood chest, den er der, så kan vi godt lige gøre sådan der. Hvis vi bruger nogle sticks. Jeg synes, lige tager halvdelen af det der af, fordi det er lidt overkædt at lave så mange sticks. Jeg har seriøst for meget skrammel på mig. Jeg havde ikke noget dødt på mig, jeg kan komme deroppe i. Det havde jeg. Og noget kobbel, vi kan komme dernede i. Sådan der. Stick, plank, iron, er det sådan? Sådan der. Hav. Goddag, Johan Gundtoft. Goddag, som vi vil sige her, hvor jeg kommer fra. How do I make it again? Okay, fuck it, jeg går ind og slår det op. Trip wire hook. Hvis det er på Google en gang imellem, der kan rent faktisk vise crafting recipes. Ah, det er sådan der. Der kan rent faktisk vise crafting recipes for Minecraft ting. Som sådan et, det der hedder et card på Google. Hvor den så viser det ude i, altså når du søger på det på Google. Det synes jeg er fucking cool. Please, man godt kan lave det med spruce planks, ikke også? Det kan du godt. Okay, smukt. Vi skal bruge en del af dem her. Det var 8. Vi har ikke nok iron. Nu fik vi lidt mere iron. Jeg offrer lige alt mit iron på at lave ting op til community storage lige nu.